Hej Emilie. Hej. Hej Emilie. Gider du åbne ud til motorrummet, så vi kan kontrollere de ting, der er derude? Ja, det Ja. vil jeg gerne. Det gør man hernede. Ja. Så er der den her, som man skal hive i, indtil den siger en lyd. Så skal man hive i det igen. Ja, Og så kan perfekt. man gå ud og åbne. Og så er det så her. Ja, og hvad har vi så herude, vi skal kunne kontrollere og udpege benævnene til prøvesagkyndige? Vi har sprinklervæske her. Ja, hvad skal vi kunne med den? Og hvad var der med sprinklervæsken? Der skal være nok på til den køretur, man skal have. Hvis Ja. der er lidt på, så kan det godt være nok til en lille køretur. Og Ja. hvis der er meget på, eller hvis det er en længere køretur, skal der være meget på. Ja, det er fantastisk. Og som man kan se her, så kan man ikke se, hvor meget sprinklervæske der er på. Nej, Så hvis der vil være for lidt på, så vil der komme et signal om det inde på instrumentbrættet. der er simpelthen lysende en gul lampe med sprinklersymbolet, ikke? Ja. Ja. Har vi mere herude, vi lige skal tage hånd om? Så herover har vi kølervæsken, Ja. som skal være mellem minimum og maksimum. Ja, det er rigtigt. Og man kan heller ikke kontrollere den her. Der vil også komme et symbol om det inde i instrumentbrættet. Wow. Ja, tak for det. Selvfølgelig. Rigtig godt.